Velkommen til næste afsnit i 55 Capitals serie om secondaries. Vi har tidligere talt om secondaries som den oversete mulighed eller det oversete marked. Og i dag vil vi gerne prøve at tale lidt om nogle af de tendenser, vi ser i markedet med secondaries, og det vi ser omkring de selskaber, hvor man kan købe secondaries i, som vi opfatter som noget, der bliver stadig mere attraktivt og bare vokser. Og til at tale om det har jeg min partnerkollega Christian Tarp med i dag. Og hvis vi lige starter ved det her med størrelsen af de selskaber, der er private. Det er noget, vi taler om på kontoret, Christian, der de bliver ligesom på private hænder længere. Ja, altså det vi har oplevet, det er, at der bliver rejst rigtig mange penge til venture i løbet af 2010'erne. Og de penge har selvfølgelig fundet en masse startups, nogle der er gået godt, nogle der er gået mindre godt. Men der ligger også stadigvæk mange reserver rundt omkring ved venturefondene, og det er en af tingene, der har hjulpet med til at holde de her vækstvirksomheder på private hænder. Samtidig er børsmarkederne for små virksomheder og unge virksomheder ikke kørt særlig godt, så der har været en fordel i at beholde de her virksomheder på private hænder. Så kan de lægge længere planer, de kan vokse uden at skulle bekymre sig helt så meget om, at hver en bevægelse bliver overvåget i markedet, og derfor kan de være mere succesfulde på private hænder. Og det har vi set en stor tendens til her, især siden 2020, men egentlig op igennem 2010'erne også. Ja, så kunne man jo have en tese om, at der også sideløbende blev rejst nogle meget, meget store growth funds, så det rent faktisk er muligt at hente meget kapital på det private marked, hvor man ikke behøver at gå på IPO-vejen, ikke? Ja, og det vi egentlig mere ser, det er, at flere af de store venturefonde har rejst deres egne lommer til at kunne holde dem på private hænder, så det er ikke decideret specialiseret growth-fonde, men ja, det er venture-penge, som er blevet rejst med det formål at holde dem på private hænder i de næste faser. Fordi på en eller anden måde, så siger man, jamen hvis de vokser 30% om året, og vi tror på dem, vi har nu været inde i dem i den høje risikofase, hvorfor skal vi så ikke være med, mens de stadigvæk vokser 30%? Så kan vi vente med at børsnotere dem, til de er rigtig cash-positive, modne og måske kun vokser 10-20%. Ja. Så får vi stadigvæk, de oprindelige investorer, stadigvæk en større del af afkastet. Og den tendens gør jo et eller andet sted, at hvis man vil med på den vækstrejse, så skal man finde en vej ind i de her virksomheder. Ellers så får man, så at sige, den lidt kedeligere del, som ligger på børsmarkedet. Ikke kedeligere, men... Jo, det er det. Altså, du får det lidt mere kedelige, lidt mere, måske også sikre, men mere kedelige cash-positive virksomhed i børsmarkedet. Du får ikke de her vækstraketter, som man så for eksempel i 90'erne og i 2000'erne. Der var mulighed for, som Google eller andre, da de kom på markedet. I dag, der bliver de holdt på private hænder i længere tid. Ja, det er jo mange kendte navne, når man sidder og kigger over de store selskaber. Det er ByteDance, SpaceX, Stripe. Man kunne sige, Uber blev også holdt på private hænder nok længere, end det ville, hvis den havde været 10 år yngre. Ja. Så det er nogle store kendte selskaber, som bliver meget værdifulde, vil jeg sige, på private hænder. Ja, man kan sige, at i dag, der går de først på børsen, når de reelt set kan klare sig selv. Hvor i gamle dage var børsen måske mere et middel for at rejse flere penge til vækstrejsen. Nogle gange ser man, at de går på markedet, og så rejser de stadigvæk nogle penge i deres børsintroduktion, men de bliver så brugt til at betale gæld eller andet ned med. De bliver meget sjældent brugt til at vokse virksomheden med. Ja, så hvis man sidder derude som investor og skal med på den her vækstraket, så skal man jo enten have penge i de fonde, altså de venturefonde, der går ind, og så får man også den store risiko, eller også er det jo secondary, så der er vejen ind. Ja, det er det, og hvis du køber dig ind i fondene, så skal du enten have været med fra starten, eller også så skal du komme ind senere, men så bliver din eksponering stadigvæk relativt lille til de her mere modne vækstraketter. Så hvis du vil have en konkret større eksponering til dem, jamen så er det gennem secondaries på det stadie. Ja, og der kan man sige, en af vores andre kæpheste, vi jo taler tit om, er jo også, at fordi de er på private hænder længere, så er der også flere og flere mennesker, der er blevet fanget i det her med de her illikvide aktiv. Ja. Så det styrker på en eller anden måde markedet også for Sender. Så det er faktisk for mange af de her selskaber muligt at komme ind. Ja, det er det altså, fordi man kan sige, igen, nu siger vi, at de bliver holdt på private hænder i længere tid, og det ser vi som en interessant ting, fordi det gør, at der kommer et trygt, velfundet miljø omkring dem, mens de er på den næste del af vækstrejsen. Men for nogle af de tidlige investorer betyder det jo så, at de ikke kan komme ud. Og de havde måske oprindeligt forventet at skulle investere i 5, 7, 8 år.
Nu er rejsen så måske siddet for 10 eller 12 år. Ja. Og selvom der stadigvæk er en god upside i den næste del af rejsen, så de oprindelige investorer er typisk vant til at begive sig i et højere risiko, endnu højere afkastmiljø. Det vil de gerne have pengene tilbage ind i, fordi de er eksperter på det og kan investere i det segment. Nogle af dem, de har bare også brug for likviditeten, fordi de har bundet en stor del af deres likviditet til det. Noget helt så simpelt som, hvis du har andre investeringer, og nogle af dem måske har brug for pengene og går lidt dårligt, men du tror på dem på lang sigt, hvor finder du pengene? Jamen det kan være, at du skal sælge nogle secondaries i nogle af de mere modne vækstvirksomheder, du har. Det kan være, at folk har brug for likviditet derhjemme, fordi de simpelthen ikke har kunnet bygge et hus eller noget andet i den lange periode, og valgt at udskyde det, fordi man troede på en vækstrejse. Men på et eller andet tidspunkt i ens liv kommer der et tidspunkt, hvor en tidlig investor eller en tidlig ansat har brug for en smule likviditet for at kunne få hverdagen til at hænge sammen. Og det kan de så gøre ved at sælge ud i secondaries-markedet, i stedet for at vente i flere år på, at der så kommer et endeligt salg eller en børsnotering af virksomheden. Og vi ser faktisk også, at nogle af de her lidt større virksomheder, de selv arrangerer forskellige former for secondary runder, fordi de er opmærksomme på at løse netop det problem. Og det er jo også en tendens. Så kan man spørge sig selv, om det er noget, der er lige nu, fordi børsmarkedet har været frosset en lille bitte smule til, om det er en blivende tendens. Hvad tænker du? Jamen, altså, jeg tror, det er en blanding af begge dele. Altså, der skal jo nogle gange en trigger til at få skabt et nyt marked, eller få introduceret en ny type kapital. Og det er det, jeg oplever, vi ser nu. Det har været mere typisk i USA at gøre det. Der har der også været mere kritisk masse i venturebranchen i en meget længere periode. Det er der først begyndt at komme i dag i Europa, og der skal den kritiske masse til, for at der også kan være en underskov af sofistikerede investorer, der køber secondaries, investerer i secondaries, og før der er det, så ser du heller ikke, at virksomhederne begynder at arrangere de her runder. Så har det jo været noget, de ikke kunne retfærdiggøre at bruge tiden på, fordi der ikke var et sofistikeret købermarked, så de ville prøve sådan at fiske lidt i mor og få, og der var det altså bedre, at de brugte tiden på at vokse virksomheden. I dag er det lidt nemmere for dem at gå ind i den her mellemmandsrolle for at sørge for, at både deres tidlige investorer og måske nogle tidlige ansatte kan få lidt likviditet, for det er en bedre måde for virksomheden også at få lavet de her salg, fordi så kan virksomheden fastholde deres egne penge og investere dem i den videre vækst, og så tager de jo andre penge ind til for eksempel at købe nogle af de tidligere ansattes aktier ud. Så på en eller anden måde er det jo også indirekte penge, der går ind i vækstrejsen, fordi ellers ville de være taget fra virksomheden enten i form af højere lønninger eller i form af aktietilbagekøb. Ja, så det leder lidt tilbage til noget af det andet, som vi taler om, at secondaries er et voksende marked, og det handler om at få det udviklet for at skabe et mere dynamisk marked også i Europa. Ja, og det er måske noget af det, vi har med vores fond og andre, der i det her marked både tror på og satser på, at vi vil se mere af i fremtiden. Noget andet, som en af vores andre gæster på et tidspunkt har nævnt, det er, at i Europa tager det bare længere tid at lave en stor virksomhed, fordi markedet i Europa, det er ikke sådan, at USA er et stort marked, Europa har mange forskellige markeder, og det taler vel egentlig for, hvis han har ret i det, at secondaries burde være endnu mere relevant i Europa, fordi rejsen er længere. Ja, men det er helt klart også tilfældet, og det er... Ja, igen, det går tilbage til det samme, som du sagde før, altså med tidshorisont. Det er et instrument, der skaber likviditet på baggrund af folks behov for at have adgang til kapital. Og når rejsen er længere, og det er den også i Europa, så er der et større behov for det. Og derfor burde man kunne lave bedre investeringer. Og det er også, det spiller lidt ind i, at secondaries-markedet er en anden måde at skabe prisfastsættelse i venture- og vækstbranchen. Fordi når du har de nye store fundingrunder, så har du enten kigge efter nye store blue chip investorer, som skal ind og løfte virksomheden til det næste niveau, så er det dem, der sætter prisen. Hvis man ikke helt får en pris, der er god nok, så er det til de eksisterende investorer, der kører runden videre. Og der kan man jo altid stille spørgsmålstegn ved, om prisen er helt markedsbaseret, eller om der også er et element af, at man ser på, hvad har man investeret til før, og hvordan går man så videre. Og det vil sige, det kan nogle gange gøre, at du også får en rejse, der i sig selv også bliver længere af den grund, fordi du skal vokse dig ind i den pris, du har sat tidligere. Hvor ved secondaries, der har du igen 2 parter eller flere, der forhandler en markedspris, og kun investerer, hvis man er interesseret. Så på den måde får du også sat et nyt prispunkt, som gør, at det afkast,
en secondaries fond kommer ind til, skulle være det rigtige markedsafkast, hvor hvis man eventuelt investerer i nogle venturefonde, som investerer i senere runder, så kan du risikere, at det måske bliver et lavere afkast, fordi de også på en eller anden måde tilgodeser, hvad de har investeret til tidligere. Så det er også en anden attraktion ved secondaries-markedet. Men i sidste ende, så drejer det sig egentlig bare om, at det er et nyt instrument, som skaber likviditet, som spiller en rolle. Og tit, når man ser nye instrumenter, der bliver introduceret i kapitalmarkederne, så er det også muligt at lave et overnormalt afkast på dem, fordi de begynder at arbejde sig ind i den rolle, der ikke var blevet spillet før. Og derfor ser vi secondaries som noget meget vigtigt. Det betyder så ikke kun, at det er attraktivt i dag, fordi det også bliver en større aktiv klasse over tid, vil der også være flere muligheder på lang sigt. Ja, det er jo faktisk meget sjovt. Nu ser du det her med, at selskaberne også begynder at bruge dem, og det er en måde at få et prispunkt på rejsen. Der er jo flere selskaber, i hvert fald de større, hvor man ser, at de bygger nærmest ind i deres equity story, at de har haft rejst på lige fod med primary-runderne, så her var der så en secondary runde til en eller anden værdiansættelse, som man ligesom så også stempler virksomheden. Og det er en andet instrument. Altså udover det kan være attraktivt for virksomhederne, fordi de på den måde kan incentivere enten deres tidlige investorer eller deres ansatte, ved at de får noget likviditet, så kan de også lave en forberedelse til en børsnotering, fordi de kan vise, at der har været interesse, der har været handel i aktien, og det sker på en prisrejse, som også går i den retning, de gerne vil. Så det er en tredje attraktion for virksomheden. Ja, så virksomhederne kan virkelig bruge det til rigtig meget. Ja. Og så kan man, hvis vi kigger over på investorsiden igen, som jo måske interesserer os, også lave de her afkast, som du siger, i en ny aktiv klasse, som ikke har været meget brugt før. Derfor er der nogle muligheder, indtil der kommer mere, skal vi kalde det, symmetri i markedet, eller mere balance i markedet på en eller anden måde. Ja. Og så tilbage til hele den første pointe, at hvis man så sidder derude som investor og kigger på de her selskaber, som vokser stadigvæk meget, meget hurtigt, så er det jo her, man skal finde vejen ind. Og det er jo, og det er så spørgsmålet måske, det er jo svært, hvis man sidder som i hvert fald mindre investor, at finde den vej ind. Fordi det kræver en vis kapital, ikke? Ja. Så det er jo gennem fonde. Ja, dels kræver det kapital, og det kræver også indsigt, fordi mange af de her virksomheder, fordi de ikke er børsnoteret, så rapporterer de jo ikke vidt og bredt deres tal, og det er ikke nemt at få adgang til. Så ja, dels så kræver det kapital at få en diversificering, så derfor er det godt at investere gennem fonde. Den anden ting er, at du har brug for at lave noget ordentligt due diligence og finde ud af, hvad det egentlig er, du investerer i. Det er svært som privat individ, derfor mener vi igen, at fondsmodellen er den rigtige. Ja, og det er også for professionelle, altså større institutionelle investorer. Men mindre de har et ret stort team til det, så er det jo virkelig det samme som at investere i, hvis de selv vil lave PE eller venture eller growth. Ja. Det er en måde at få det outsourcet noget af det arbejde. Og det er det. Altså at investere i secondaries er jo en kompliceret ting, fordi du skal finde informationen selv. Det er ikke noget, der typisk bliver tilbudt vidt og bredt. Man skal virkelig grave igennem den information, man kan finde i det offentlige rum. Man skal ud og tale med mennesker, der enten selv har investeret, der arbejder, der på en eller anden måde har en interesse i virksomheden, enten som modpart eller andet, og så skabe sin egen information og lave sin investeringsbeslutning på den baggrund. Så det er godt gammeldags håndværk i investeringsprocessen, og det er en arbejdstung proces, men det er jo så også derfor, man kan lave et godt afkast, når man vælger de rigtige virksomheder. Og det er vel også det, der er i virkeligheden, fordi en anden ting, som der jo tit bliver talt om i det her marked, det er rabatter. Så spørger man sig selv, rabat på hvad? Og det er jo tilbage til den her proces, at man skal danne sig sit eget blik over, hvad virksomheden er værd. Ja, og hvad er virksomheden værd, når man kommer ind som en minoritet, og hvor er det, man kan ligesom regne sig frem til det afkast, man selv mener, man skal have. Det kan man jo ikke nødvendigvis prisfastsætte en aktie i det børsnoterede marked på, men det kan man i det private marked, og så gælder det om at finde en sælger, som også har ser en værdi i at få penge i hånden i dag, frem for at skulle vente 3-4-5 år mere. Ja, så man kan jo sige, at en secondary fond, der er investeringsbeslutning eller processen derhen er mindst lige så krævende som en primær investering. Så kan det være, der er mindre arbejde efterfølgende, men hele den proces er ret omfattende, og i virkeligheden også nogle gange et gravearbejde, fordi man skal virkelig også finde sin sælger. Ja, det er den næste del af det, ikke? Det er jo, at man investerer. Man skal først finde en god virksomhed. Så skal man finde ud af, om der er overhovedet en likviditet i secondaries.
og så skal man finde den situation, der gør, at man kan få værdi for at skabe likviditet også. Så man skal finde sin sælger, der har en interesse i at få penge ud i dag. Ja. Og så tilbage til hele fondsdelen, i forhold til, hvis man gør det selv. Alt andet lige, hvis man er gennem en fond, så vil det være en større billet, den fond, fordi den har samlet penge for flere, kan tage. Og det åbner som regel også nogle muligheder, som kan være svære at finde ellers. Jamen det gør det. Altså dels er det jo bare det med den større billet, den kan bedre retfærdiggøre løftebyrden for at due diligence virksomheden. Den anden ting er, at den større billet kan henvende sig til en bredere del af dem, der allerede har investeret i virksomheden, og derfor kan du få adgang til nogen, som måske ikke kun vil sælge for 100, 200 eller 500.000 euro. Og den tredje ting, som kommer i den forbindelse, det er jo, at du nogle gange kan forhandle en bedre pris. Også. Ja, simpelthen fordi du tager en større chunk, så at sige. Nu talte vi før om nogle af de her meget store virksomheder, vi har set. Mange af dem er jo desværre måske, hvis man siger på en måde, ikke europæiske. Mm-hmm. Men man kunne vel godt have håbet, udover måske Revolut og andre, at der kommer flere store europæiske selskaber, så vi kan holde det lidt på egne kyster, også med de her secondary investeringer. Jamen helt sikkert, og der tror jeg så også, at secondary som et kapitalinstrument kan være vejen til, at vi kan have nogle af de her endnu større virksomheder. Fordi hvis de ikke hvis de ikke kan blive holdt på private hænder, jamen så bliver de så børsnoteret. Vi har jo eksempler som Zendesk, Unity, andre virksomheder. De var dog også relativt store, da de blev børsnoteret, men hvis der havde været et bedre secondaries marked, kunne de så måske have vokset endnu længere på private hænder, og kunne de have gjort det i Europa, frem for at skulle børsnoteres i USA. Det er jo en ret interessant pointe, fordi det er jo noget, som i hvert fald er oppe i tiden, at finde ud af, hvordan kan vi skabe det marked i Europa. Man kan i hvert fald sige, det taler vel for at skabe en anden tålmodighed om virksomhederne, fordi en anden pres er jo, at hvis man er også seed-fond og andre, der har en eller anden tidshorisont, når den tidshorisont er ved at gå ud, så skal virksomheden jo exites, med mindre igen, du kan lave de her større secondary handler. Jamen det er, altså secondaries er et redskab til at fastholde medarbejdere, fordi du kan give dem lidt mere likviditet på rejsen, uden at det koster virksomheden på balancen, og du kan fastholde eller de tidlige investorer, fordi de også kan sælge måske en del af det. Så det er et meget vigtigt redskab for at kunne skabe de rigtige omstændigheder for den bedste vækstrejse for de her store virksomheder. Og en afledt effekt af det er, at du derved måske kunne holde flere af dem på europæiske hænder. Fordi de i stedet for går ud tidligere og leder efter det kapitalmarked, hvor de kan exite, og der har det så været det amerikanske kapitalmarked, altså de amerikanske børser, der har været det mest oplagte historisk set. Så kan man stille sig selv det gode spørgsmål, eller i hvert fald have den refleksion, at der er mange gode argumenter. Det virker jo rimelig logisk, men alligevel virker det til, at det i hvert fald i nogle dele af vores eget økosystem er lidt svært at overbevise folk, også på et lidt mere institutionelt niveau, om værdien af secondaries og have det her, skal vi sige, dynamiske marked. Er det bare en modningsproces, eller hvad tror du, det tager tid for dem? Så jeg tror hovedsageligt, det er en modningsproces, og det er lidt hønen og ægget i starten, fordi man skal også kunne vise nogle realiseret afkast til nogle af dem, der måske er tvivlere, eller til nogle af dem, der i hvert fald ikke har særlig travlt med at komme ind i segmentet. Men før du har lavet nok investeringer, så kan du heller ikke lave nok exits igen. Så der er lidt hønen og ægget der. Og så tror jeg, at man ser på... folk ser jo på private illikvide investeringer lidt under... over en kamp, hvor de børsnoterede aktier, men også obligationer og andet, det kan du handle ind og ud af. Og der har været færre exits, både i private equity, i venture og så videre, over de sidste 4-5 år. Det betyder også, at folk, der måske stadigvæk vil være interesseret i at investere i secondaries, de sidder lidt og siger, jamen vores penge er stadigvæk bundet inden for den bredere sektor, men så snart vi får dem, så kommer det. Og det er jo så det, vi håber på at kunne begynde at se med nogle af de exits, der har været, at folk så også overvejer at omplacere dem ind i secondaries for eksempel, eller de andre folk, der sælger deres virksomheder, eller på anden måde får penge ud, vil gøre det. Fordi der har været en lidt større ophobning af kapital i de private markeder over tid. Samtidig så har aktiemarkederne akkumuleret rimelig meget også. Og man kunne vel godt sige til nogle af dem, der sidder og har de her penge bundet, de burde jo måske også tænke lidt over time to money. Ja. Secondary fund er jo
alt andet lige vil de være tættere på exits end mange andre fonde. Præcis. Fordi man så at sige, stiger på undervejs. Så det burde vel være en oplagt ting for mange at have i deres portefølje i hvert fald. Og det er også derfor, jeg forventer, at når der nu er begyndt at være sofistikerede, velorganiserede secondaries-fonde, når der kommer nogle exits fra især venture-delen, men måske også fra private equity-delen, vil der komme en større allokering ind til secondary-segmentet. Fordi de penge har enten været på en rejse, der har været meget lang, eller har aldrig ville på en rejse, der er meget lang. Og derfor vil de mere naturligt kunne overveje secondaries-fondene som et investeringspotentiale. Så det er også derfor, jeg siger, at det her med, at der er opnået kritisk masse, er ret vigtigt. For kritisk masse leder til, at du også kan vise nogle afkast. Det leder også til, at det kommer på radaren hos flere virksomheder. Så i dag er en stor del af arbejdet, vi skal ud og banke på dørene og finde aktierne. Der kommer også lidt flere inbounds til os, men når markedet kommer i et mere dynamisk stadie, så tror jeg, at der også vil komme flere muligheder til os naturligt, eller til de andre secondaries fonde, og det vil også gøre, at der kommer et bredere udvalg, og alt andet lige et bredere udvalg, det stimulerer også flere investeringer, fordi så kan de investorer, der har fået penge ud, finde de investeringer, der passer lige til dem. Den fond, eller vi som fond, kan finde det produkt, der lige præcis passer til dem. Altså det er måske en god måde at runde af på at sige, at det er et marked, der stadigvæk er i udvikling, og det er derfor, vi nogle gange har kaldt det den oversete marked, eller den oversete mulighed. Ja. Og det håber vi nu har igen udbredt lidt mere viden til. Så bare herfra sige tak, fordi I lyttede med til 55 Capitals seneste podcast om secondaries.